Her er de nomineret til sidste skoledag på Køge Handelsskole 2016. De nominerede til årets pæneste fyr er Mikkel Schødt, Niklas Jo Hansen, Philip Vær Go. De nominerede til årets flotteste pige er Frederikke og Caroline Christensen, Julie Bull, Sara Cirkeline. De nominerede til årets overlever er Tahir Said Al, Trine Gødke, Mads Albrechtsen. De nominerede til årets crew er Perker United, Saft Society, Rygerholdet. De nominerede til årets kloge er Christian H. Hjort, Peter Malmoras, Johan Nielsen. De nominerede til årets bummert er Christopher Runner, Mille Kastrup Lufthavn, Mads Damkjær Nielsen, nummer 9 på banen. De nominerede til årets kærestepar er Hanne Holm og Christian Randers, Maria Sehiller og Mads Holm, Emilie Ejer Christensen og Kasper Levakovic. De nominerede til årets festab er Michael Valnert, Ida Hofdam, Anton Vitterup. De nominerede til årets stilikon er Markus Rømmer, Niklas Frank, Mads H. Aarlem. De nominerede til årets torsdagsklopper er Anton Moesby, Sara Cirkeline, Daniel Sparvath. Se hvem der vinder nomineringerne den 20. maj.